Har du nogensinde overvejet, hvad det lige nøjagtigt er, der sker med dit brev, når du har puttet det i postkassen? Brevet bliver hentet af en postbil som den her og kørt til de 3 postcenter, der er her i Danmark, i København, Aarhus eller her i Fredericia. Her skal brevene igennem nogle af verdens mest avancerede robotter og maskiner, der klargør og sorterer posten til at blive omdelt af postbuddet. Velkommen til Godt Arbejde. Når nu posten er blevet sorteret, alt er i orden, så tager de her robotter over. Hvad er det, de laver? Ja. De er færdigbakker. Den sender faktisk, den placerer på fladvognen nu. De er klar til at køre til bilen nu. Så det kan være på HC, Aarhus og Ringsted, INC. Alt denne sender vi ud af huset. Ja. Resten den beholder vi her på lager. Så de lagerne faktisk, der kan være 4.000 på lager, eller i alt 4.000 der kan være. Der bliver sorteret, rutesorteret nat. Okay, men hvorfor har man ikke mennesker til egentlig bare at køre det ud til lastbilerne? De har vi haft før i byen, men det er faktisk, vi sparer efter, vi har fået de robotter, så vi har sparet en masse tid. Så menneskekraft også, fordi der har været 20-30 mennesker arbejde herovre. Nu er vi kun til 2-3 personer arbejde her. Okay. Men så de kan også tage mange på én gang, Ja, de kan klare mange på én gang, så de faktisk, vi har også bare en masse plads nu, fordi før i tiden, vi skal have hver retning. Den fylder meget. Ja. Nu vi kan have i 20 og i højt, så faktisk, den læger, hvis du gik derover, der kan være 16.000 bakker. Hold da op. Men det er meget. Det er til mig. Du er tamiler, og I er en del tamiler, der arbejder her. Ja. Hvor længe har du været her? Jeg har været 19 år i Danmark, så ved påsken næsten 13 år jeg er her. Hvordan kom du til Danmark? Jeg er indvandrer faktisk. Min mand han kom først som flygtning, så jeg blev gift med ham. Så kom jeg herover. Hvordan har det været at komme til Danmark? Første omgang jeg kender ikke jo landet faktisk, så jeg var faktisk 18 år dengang. Så lidt, så jeg var lidt stresset, og så kom jeg herover. Så først, jeg ved ikke hvad, jeg har ingen venner, heller ikke nogen familie. Men nu er jeg har det godt. Jeg trives godt herover. Har det givet dig meget at arbejde på en arbejdsplads som den her, da du kom til landet og fik det job? Jo, jeg er glad for det. Det er faktisk mit første arbejde også. Så jeg fortsætter her på Hårberg. Så det var det første arbejde, og du er her stadig? Ja. Hvad er det, der har været så godt ved at være her? Herovre i Danmark eller her på arbejdspladsen? På arbejdspladsen? Arbejdspladsen faktisk, der er mange udfordringer. Hvor jeg arbejder herovre. Robotten faktisk, der sker noget hele tiden. Så man bliver ikke træt af herovre. Så man skal lære noget nyt hele tiden. Så det er meget spændende. Meget spændende. Jeg er faktisk instruktør herovre til robotten. Ja. Så jeg har indøvet mange folk. Så selvom jeg lærer nyt næsten hver dag, så jeg er glad for det her.